Nå, jamen jeg kan se, der står mig i dem her. Så jeg vil højt på jer. Skål. Ja. Jamen jeg ved godt, hvad du sidder og venter på. Du sidder og venter på, at der kommer en historie mere jo. Ja. Så det må vi jo hellere. Det må vi hellere gøre. Det var... Hvad er det? Ja, nu går der ikke stå, og nu kan jeg ikke huske historien. Det er jo lidt en skidt. Jo, også skal jeg. Det var i 2007. Det var Beach Party i... Ja, jeg vil se Beach Party. 3 kammerater, som er. Vi var ude og og få nogle pilser. Okay. 2 uger. Og det var så med, der var kørende ud. Så der måtte jeg så få sig fanden den anden bag. Det kunne altså ikke helt overholde jo. Det var fandme at være nede. Og så var det jo så noget sandstål, fordi jeg havde lige fået nyt landkort på det tidspunkt. Ja. Og så skulle jeg jo så hen og hente nogle pilsen, det var min omgang til at give. Så måtte jeg jo så hen og købe de her bader. Og så stod jeg der, og det her forbandede landkort, det virkede kraftdejligt, mand. Og så stod der sådan en gammel, sur Det var fandme ligesom at se, dronning Ingrid var 20 år ældre, eller? Hold kæft, hun var der sur. Fy for helvede. Sådan en gammel risekter. Hun var til at blive galvunge. Hun faldt jo ikke en kæft af det der. Jeg stod der og sagde, jeg havde fået den kortet dagen før. Jeg kunne fandme ramme med for det lort til at virke. Så der og kørte den igennem fandme gange, og det virkede bare af for en femmer. Vi siger, jeg skulle da have tørster her. Jeg måtte jo kunne til stolen og sige, hvad der var. Jeg går lige ned og henter noget andet finanser på en eller anden måde. Så er du min bager, og det stod der, det så det ikke, ved du hvad? Det kan jeg godt lige være stå her, jo. Jo, det kunne jeg godt lige finde ud af. Så. Nå, det var da altid noget, man kunne finde ud af det. Så kommer jeg ned, og så finder jeg min kammerat, og jeg siger, ved du hvad, jeg skal lige have det her, den går op, fordi nej, det virker sgu ikke lige nu, der er den med. Nå, jamen, så måtte de jo så til at komme med den kort, så går jeg så op igen. Og så efter at have stået i den her skide kø nok en halv time igen. Så kommer man så op, og så ser man der, hvor fanden er min varer hen? Jeg havde 2 meter og sådan noget med 2 cola i. Udover øl, selvfølgelig. De var sgu væk, du. Det er ikke fedt. Og så fandt jeg så en der, den gamle pebermø, der sagde til hende, havde vi ikke en aftale der med? Hvordan når man skulle passe på de her pilsner, og det stod her. Og det kan hun fandme ikke noget af det. Nå, ja, det var sgu da mærkeligt. Jeg er da godt nok blevet til at sige lige, og engang kunne huske det. En halv time siden, jeg var heroppe og stod her og sagde, ved du hvad, jeg kan få det her den godt, det virker, jeg går ned og hente den andre. Så det. Så må det jo til at fortælle hende en gang til, hvad der var, jeg skulle have. Der er jo 6 øl i en del. Jo, det var de der store meter der. Lige her, om det var klassen over mindre, eller hvad fanden det var. Der var i hvert fald 6 huller i. Så der fik jeg så de der 4 vader i hver meter. Nej, det gjorde fandme rende mig i. Hold kæft, jeg fik 5 vader i hver meter. Plus goler i hver. Og det så jeg så til, det skal jeg så have. Ja, men tror du klumpen, hun kunne finde ud af det og få det her hældt op, så jeg kunne komme videre. Nej.
Der gik fandme med et kvarter inden den store smatsol, hun fik lidt af røven og kom videre. Så stod jeg der og ventede, hvad bliver det til noget, eller hvad? Så langt om længe, så fandt hun endelig ud af, hvad det var, jeg skulle have. Og fik helt op. Og så prøvede jeg så at køre det her landkort her igen. Og det virkede så også. Det var så egentlig vel. Ja, det var der, men jeg sagde lov for folk, der stod bag ved mig, de var nok ved at være rigtig sure. De kunne også se, at det var hende, der var skvag i hovedet, et gammelt trunde der. Det var, ja, udover hun var gammel, hun var fandme også helt. Det var, det var ikke lige frem en, man ønsker ind i brudesengen med, i hvert fald. Hold da kæft, mand. Så skulle man have sådan 2 dobbeltsengen slappet sammen, for hun kunne være der bare den halve balle. Så, fedt, lokum. Nå, så får jeg så fat de her par meter her, så går jeg ned her. Men så gik det så hverken værre eller bedre, end da jeg var på vej dernede her. Så var der en eller anden fuld fucker, som lige tog sig, han skulle til at vælge til mig. Og det resulterede så i, at den ene af de her meter her, den faldt på gulvet. Så måtte jeg jo pænt en gang til, fordi idioten han fes jo af helvede, det han kunne. Ja, jeg var rigtig meget, hvad fanden det var, men han fes der af helvede, det er lige med det samme. Så det er noget ikke, at kunne fandme en nakken af ham, eller rigtig som helst. Så måtte jeg jo tilbage til varen, og så stod der endnu en halv time. Og der var samme procedure en gang til. Så jeg tænkte, jeg skulle have sådan, og hun fattede ikke en ski, og jeg skulle have sådan igen. Nå, okay, så fattede hun, og så fik jeg det, så kom jeg videre. Og så den her gang, så gik jeg så med de her parametre, den gik jeg så med heroppe, så kunne der for helvede ikke være nogen spasser der fra ved dem. Det var så heller ikke. Så kommer jeg ned til mine kammerater, det der, så kommer der så noget fine musik på, nu kan jeg lige huske, hvad det var. Ja.